Ja, det lyder til, at der er et lille hukkoman her, Patrick Selin. Det var nemlig 3,4 meter, der er ret det samme som Claus Bjørklund. Og det er altså en lille tip til de øvrige. Den kan købes op i hovedet. Frank Jørgensen er klar, og når fløjten lyder, så starter tiden. 90 sekunder til at prøve at få den længere end det, for vi har været en lille hukke på vejen, de 3,4 meter. Der lyder fløjten fra vores svenske overdommer, og så er Frank i gang. Der bliver hældet igennem. Frank har fået fart på hjulene. Og den skal altså holde til gang, hvis vi skal over de her 3,4 meter. Når det var altså næsten samme sad, at det lige så ud til, at den fik en lille hak på Frank. Ja, det må ud i stedet. Jeg tror, at trækningen nu må være, at publikum skal hjælpe, og Frank skal samle kræfter. Og så en gang for alle for at hæve den lastning over de der 3,4 meter. Du vil stoppe flipper, jo. Så det fik deres træk ind, og der... Det sidste forsøg for Frank her på publikum. Hjælper det på vej? Og Frank takker sig også, at vi kommer ud op, så vil jeg næsten med garanti sige, at vi er meget, meget til mod, og det er så sikkert, at vi er mere igen. Lige knap. Vi blev til forne i tredje plads. 3,3 meter. Altså 10 cm forskel lige nu kan afgøre det her. I hvad der bliver i første plads. Det er meget, meget tæt løb på de her første tre mand. Og udover at være fælles yngste, altså er han faktisk også den letteste, men kun med en lille marge, han var 93 kilo. Hold dig ned i fløjen, Kasper i gang. Der kommer fart i lastningen på første træk. 93 kilo mod 8,5 tons. Han har fart på lastningen, Kasper. Og nu skal den over. Den kommer over, de lille mål. Kasper trækker. Kom så, vi går på første gang. Kan du ikke blive her? Det er dejligt. Giv den glas. Det er hurtigt. Det er lige meget, nu har jeg. Det er noget godt med. Kasper trækker. Publikum hjælper. Og her stopper Kasper, men det er helt klart en fordel i første plads. Vi skal have mål. Fælles yngste, fælles mindste. Giv ham en stor hånd, Kasper Møller Ries. Men det gælder også om at tænke sådan. Som er hjælpedommer i dag, når han nu ikke får lov til at være med og tage pinden foran alle de andre. Der lød fløjen, og så er Tobias Hansen i gang. Og hjulene triller. Publikum, kan jeg komme ind på vej her? Tobias Hansen. Og der er fart på den her. Den skal holdes i gang her ved de 3,5 meter. Og det klarer Tobias super godt, fint. Mere fart på hjulene. Og så, publikum, så kommer vi til det her punkt, hvor vi skal have den hjem. Tobias trækker, og I klapper. Giv gas.
Hvordan står på det? Sådan en kontrol, der er med Tobias siger stop. Det var ikke hans søgningsmodelle lastning, der det der. Giv ham ikke så hånd alligevel, Tobias Hansen, og vi skal have noget. Og mens vi måler, så er det altså Benjamin Peters, der er næste mand. Er de vent, at Thomas Høgh holder sig klar. Han er i Norge til VM-kvalifikationen. Plads. Hold da ned fløjten. Så er det Benjamin. Og lad os blive ind i cirka 129 kilo mod 8,5 ton. Ind i Benjamin i stor hånd. Der er rigtig farlig lastbil her. Benjamin er ved at være en mand. Kompetent. Sidste år blev det til tredje plads ved Danmarks stærkeste. Og se hvor der er farlig lastbil. Helt se hvor der er bedste. Men Benjamin er ikke tilfreds. 40-20 meter i landet. Så bliver der trukket publikum. Hjælp ham nu på vej mod forløbig. Måske allerbedst. Placering. Lad os se. Han holder han der, fordi det er bare ikke der holder i det. Det er bare Benjamin! Forløbig første plads, tror jeg. Mit øjemål er ikke verdens berømt for præcision og skarphed. Men lad os lige se, om ikke det nok skulle kunne blive til en forløbig første plads til Benjamin. Næste mand om en lille øjeblik, det er Thomas Høgh. Alt imens at Johnny Halberg holder sig klar.